Hej, og velkommen til min undervisningsteam. Jeg har så opgave 64, som jeg skal løse. Og opgaven lyder således. Vinimportør køber en dag 36 liter vin til 37,5 kroner per liter. Denne vin vil han blande med en vin, han er forlærer. Denne vin koster 26,5 kroner per liter. Hvor mange liter vin forlærer skal der indgå i blandingen, når blandingsvinen til koster 28,48 kroner per liter? Så vi har 36 liter gange med 37,5, som er lige med 1350. Så vi har 26,5 kroner gange med x, som er lige med, og x det skal være antal kilo eller antal liter han skal bruge. Måden vi finder x på, det er ved at vi isolerer den. Det gør vi så på den her måde. Det vi så skal gøre, det er at vi skal have de her tal over på den anden side af stregen. Og resultatet skal så være igen 28,48. Det vi skal gange med 28,48, det er 36 plus x, som er lige med 954 plus 36 x. Det vi så skal gøre her længere nede, det er, at vi skal isolere x. 26,5x plus 1350 minus 954, som så skal give 28,48x. Det vi så gør hernede, det er, at vi trækker de her to tal fra, vi får det her, de to x'er isoleret på hver sin side. Og 1350 minus 954, det giver så 396. Da vi har to x'er, så skal vi dividere med 2. Og så er x lige med 198. Så vi skriver her 198. Så skal vi sige 26,5 gange med 198, som så giver 5247. Og så skal vi lægge de her to tal sammen, som så giver 6597. Så skal vi lægge de antal liter sammen, som så giver 234. Det vi så gør her, det er at vi dividerer 6597 med 234, som så giver 28,48. Det er så min opgave.